Efter Microbris har vi jo nu, efter vi har kørt noget tid, fået en masse data, som vi kan bruge. Og det er faktisk ikke altid, man ved, hvad man kan bruge data til, før man har det. Mit navn er Søren Rosing Glob. Jeg er administrerende direktør i Kristonik. Kristonik er specialist inden for klimastyring i køretøjer, det vil sige styring af kulde, varme i biler, busser og tog. Vi har serviceaftale på flere områder. Hvis vi snakker maskiner til i den danske autobranche, er vi gået fra 70-80 stykker til nu at have mere end 1400 aftaler. Selvom det er en gammel virksomhed, så er vi kun lige startet. Før iQ's platform var alt manuelt holdt. Der indgik vi en aftale med kunden, så får kunden i og for sig, når arbejdet er udført, en faktura, det kan være 3, 4, 5 måneder senere. Men nu får han dagligt servicerapporter, som bliver sendt digitalt, og kan hele tiden følge progressen i det her projekt, som de har købt ind i. Og samtidig så bliver alle data, som bliver opsamlet, bliver lagret, som kan gøre, at vi bliver klogere på, hvor meget udslip af kølemidler er der, hvor lang tid tager opgaverne, hvor mange reservedele bliver der brugt, og alle mulige data, som kan være vigtige for både kunden og Microbris er et fantastisk program. Jeg har ikke set noget, der er så brugbart og så let at bruge, som det her er. Jeg ser helt klart AI som en del af det her data, som opsamles i Microbris. Vi har udviklet et produkt, som vi kalder HVAC Surveillance, og det overvåger de her kulde-varmesystemer, som sidder i busser og tog. Vi har en klar plan om, at vi skal kigge på data, når vi servicerer systemerne, i stedet for i og for sig at være der fysisk. Fordi at vi via data kommer til at kunne lave predictive maintenance på de her systemer, så vi vedligeholder dem, når der er brug for det, og ikke efter en planlagt schedule. Det skaber, at vi får systemer, som har bedre driftøkonomi, og det skaber systemer, som har væsentligt mindre aftryk på miljøet. Vi har en klar forventning om, at Microbris spiller en rolle i det her i forhold til online og følge med i, hvordan de her systemer kører. Vi er sindssygt ambitiøse i Kristonik.